Prøv at se Mille, Thomas. Prøv at se Mille, hun har dobbelttænder i munden. Jeg skal til dig. Ej, jeg skal se. Jeg kan vise dig. Og vise far det. Og vise far, du har rokketænd. Og prøv at se, du har en dobbelttænd. Prøv at se, Thomas, hun har sådan en rokketænd her, der hænger og dingler. Ja, det har du. Ja, du har en rokketænd. Er du morsmuffer? Jeg synes altså, Mille bliver mere og mere kær. Ja, og så kan mor se på rokketænd. Og må jeg se, du skal da bare tabe den. Du har jo fået en ny tand. Du er også kære. Ja, det er du. Og jeg skal til dig. Ah, kan du sige en lyd? Skal jeg til dig? Ej, jeg tror, han sagde røvska. Tror han, der sagde knæk? Må lige se. Må lige se tanden. Ej, Thomas, den sidder vi er lidt dingler nu. Tøm mælketand. Er du ved at tage mælketanden? Hvad skal? Er du ved at tæppe den? Man må mærke. Man må mærke. Nå, hvad er I søde. Sig, kan du give på det? Giv på det? Giv på det? Giv på det? Så jeg skal bare lige røre her, så krasser Carla sig. Med lejen her. Åh, hvor jeg skal til dig. Ah, jeg skal til dig. Ja, men det er jo løvernes dronning. Prøv at se, hvor hun sidder, når du krasser hende, Thomas. Ja. Prøv at se. Løvernes dronning. Åh, hvad er det dejligt. Det er løvernes dronning. Det er så skønt. Og Mille, hun vil bare lege. Jeg tror så du er ved at tage den tand, hva? Hvor må jeg se? Ja, det er ved at irritere dig lidt med den tand. Jeg tror det er meget i hvert fald. Men jeg tror, det irriterer lidt. Hvor må jeg se tanden? Må jeg se tanden? Hvor må jeg lige se tanden? Må tandplejer? Må jeg lige se tanden? Ikke på hunde. Må du se tønden? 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 Forstår du ikke, hvad jeg siger? Hvad? Hvad står du ikke, jeg skal have til dig? Det er så dejligt. Nå, skal vi se videre i til middag hos? Ja, lad os det. Hvad er det, du har med her? Kage. Har du fået kage i skolen? Jeg har med Nå, jeg må gå og købe kage over i skolen i dag. Og skal jeg lave en hvis man har en 20'er, så kan man købe to. Og hvis man har en 2'er, så kan man købe en. Hvad er det for noget kage? Det er det, der vil købe over i skolen. Er det sådan nogle snegle? Nå, så støtter I et godt formål, ikke? For de store klasser har bare kage. Ja, hun kommer til at spise kattene min. Nå, det er okay, skal jeg. Har du haft en god dag? Husk ikke med at nævne navn, hvis det er. Har du haft en god dag? Det var godt. Og hvor det gik så flot i morges med, at du skulle op og læse højt. Foran alle klasserne op ved katheteret, og du skulle læse et rim. Jeg kunne altså ikke finde det der, det var ikke derinde. Hvad for noget, Malle? Det der store, der havde bare kage. Hvordan kunne du så købe kage til Sofie over i skolen? Vil I have lidt kold cola? Men det var det almindelige, der plejer at være. Når du fandt ikke de klasse, der solgte, hvor fik, var det så bare nogle andre steder, man havde købt kage på skolen? Jeg ved ikke, hvor det var. Nå? Man kan købe kage, det kan man hver dag. Tænk, at man kan købe kage på skolen hver dag, det troede jeg. Det kunne man altså ikke, det jeg gik i skole. Nej, det kunne man kun købe sunde ting. Skolebrød og mælk kunne man købe. Ja. Og en ostehaps. Ja, og det er også med, Sofie, der går du købe slåsser, altså. Skal du det? Ja, det er fordi, jeg ikke lige kunne finde så mange glas her. Ja, så er der her. Der er også sidst terning af. Nej, bare det med Malle. Jeg overgår det altså ikke lige, når jeg har kameraet. Vil I smage? Nå, Malle, har du haft en god dag? Ja. Hvad har I lavet i dag? Vil du starte med at fortælle, Malle? Hvad har du lavet, Malle? Jeg har stemt dem. Og så var der at vi skulle, ligesom, vi rigtig meget, vi har lært om fiktion, men vi er i gang med fakta. Og så skulle vi ligesom lave et lille tankekort med Åsers skole, men vi havde ikke lavet det, men det var fordi, hun viste op på tavlen. Okay. Så i SFO'en har jeg leget med min veninde. Ja? At vi legede, at vi ikke havde nogen mor og far, og vi
kørt på de der små cykler. Nå, det lyder som meget god leg. Men så var der også en butik med alle mulige andre børn. Ja. Og så var det, at vi måtte få ting gratis. Nå, det lyder som nogle gode lege, selvom det var lidt trist, at I leger ikke har nogen mor og far. Men det er stadigvæk hyggeligt, du har lege og har haft en god dag. Det er det vigtigste, ikke? Med mor? Ja. Ja. Jeg har leget med Josefine over i SFO, men der gik det lidt galt. Hvad gik galt? Jeg har leget med Josefine over på rutsjebanen. Hvorfor? Fordi når jeg stod sådan her baglæns, og så skulle hun jo prøve at rutsje igennem mig, men så lige blev så faldt jeg, fordi hun gjorde sådan her. Nå. Og så faldt jeg lige ned, og så græd jeg. Det var ikke med vilje, vel? Det var ikke. Jeg har også undskyld mange gange. Det var ikke nogen skyld, men husk, at vi ikke nævner navne i vores video. Det gør jeg ikke. Sofia, det skal du lige huske. Ja, det er helt i orden. Og det var så flot i morgen, Sofia, at du stod oppe ved kateteret, og far har optaget det til mig, så jeg kunne se det. Jeg så godt, han optaget. Hvad var det, du sagde? Sofia bærer en kage? Nej, Sofia bærer en dejlig kage. Nej, Sofia kan bære en dejlig kage. Ej, det var flot. Sofia, var du slet ikke generet, da der stod så mange mennesker? Jo, lidt. Og jeg var også lidt nervøs, når alle mennesker står foran. Ja, det kan jeg altså godt forstå. Det kan jeg altså lidt. Gutter. Ja. Det kan I da tro. Åh, ja. Var det ikke alle børn, der skulle stå op? Nå? Halvdelen. Der er nogen, der skal stå deroppe i morgen. Åh, ja, det er rigtigt. Fordi de delte ligesom op, fordi de var lidt mange. Malle, kan du hælde op? Stille og roligt, den er meget tung. Der er 2 liter sodavand i den der. 2 liter? Kan du hælde stille og roligt op? Og ved I, hvem der kommer i dag? Sofia? Ja, det er Brian og Holly. Jamen, der kommer en til i dag. Ja? Farmor og farfar? Nej, det gør Michelle. Det skulle jeg også have. Og Michelle har en stor. Jeg har gjort Stine. Og Michelle har... Du har ikke taget mig. Nu snakker jeg lige, at Michelle har en stor gravid mave. Ikke? Ja, er der også noget for så langt til? Hun skal føde næste måned. Der kommer babyen altså ud med alle. Så hun har en stor, stor, stor gravid mave. Den store søster Michelle. Men skal man ikke have babyen i 9 måneder? Jo, men der er gået 9 måneder næste måned. Så hun har altså været gravid 9 måneder. Hun var også gravid, da vi var i sommerhus med hende. Så er maven bare ikke helt så stor, vel? Så de kommer i aften. Det bliver hyggeligt, ikke? Ja, Maja. Fordi først startede det med at være et æg, ikke? Ja. Nå, okay. Taler du om barnet inde i maven? Okay. Og så når man bliver det sådan, så er det bare et lille barn, som der er en lille baby. Og så bliver den større og større og større, indtil den er helt stor, og så må den komme ud. Det er rigtigt. Nej. Det er rigtigt, Sofia. Lad mig lige forklare lige med barnet inde i maven, og hvad der sker. Ja, hun kommer, og hun skal føde næste måned, så hun har fået en stor mave nu. Har du set det? Nej, det, altså jeg har snakket med Michelle og skrevet med Michelle. Men det er et stykke tid, siden jeg har set Michelle, så jeg glæder mig også til at se hende i aften. Men hvorfor må man ikke nævne navn? Man må ikke lade navne hos... Jeg ved ja? Jamen, det er fordi, så kan det jo godt være, at deres mor eller far vil de vil have, at de ikke skal have deres navn i videoen. Ja. Altså, jeg har det sådan, jeg må helst ikke nævne navn, hvis det er noget negativt, I vil sige. Hvis det er noget positivt, I vil sige. Altså, noget, der er godt, så må I godt nævne navn. Ikke? Men helst ikke. Nej, det er bedre bare at sige, jeg leger med en veninde. Ikke? Det så ham, det gør du også. Nej, jeg vil have jeg tror, de deler som det cola-glas. Okay. Jeg tror ikke, de mangler noget. Så må jeg stå et hag. Nej, det er varmt i dag, ikke? Jo. Du får en tid. Altså, jeg tog jakke på. Det var for varmt. Ja. Men vi måtte ikke være inde i dag. Hvorfor? Fordi det var så godt vejr. Og ved du, jeg og det kan jeg godt forstå. Og jeg fik is. Sofia gemte sig, så jeg ikke kunne finde den. Ej, op med SFO'en igen. Nå. Vi kunne godt finde det. Men så sagde han, størst farvel, Sofia.
Så leger Malle bare med. Hold her, så kan du blive her til i aften. Sagde du det? Men så sagde han, vent! Så kom du frem, Sofie. Normalt ikke gemme dig, vel, så far ikke kan finde dig. Oh, det er altså lidt hårdt at gå og lede efter jer om eftermiddagen på SFO'en, ikke også? Det er ikke så sjovt. Det er bedre, at I ikke gemmer jer, ikke? Ja. Det kan godt være lidt hårdt. Men ellers har I haft en god dag begge to. Det var godt. Det var godt. Og hvad havde du? Du havde skiftet din Tarzan-bog ud med en anden bog. Nå, har du været på biblioteket i dag, Sofia? Nej. Nej, jeg faktisk... Jeg byttede en anden bog over i skolen. Må man det? Det må man godt. Det må man altid. Nå. Man skal bare gøre det med... Så står boghylden der bare, så skifter man bog. Men man kan kun bytte bog, hvis man har den gamle bog med. Nå. Jeg henter lige en ny bog. Okay. Og det er sjovt. Ja, jeg siger ikke noget, hvad den handler om. Jamen, det er sjovt. Det lyder sjovt i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad hun mener. Nej, den glæder mig altså til at se. Den glæder mig altså til at se. Hvad er det, Sofia? Det er en anden heks. Nu flytter de den der. Nå. Er det sådan lidt Halloween-agtigt? Ja. Sofia, du er så sjov. Du har godt lige sådan lidt uhyggelige ting. Ja. Kommer du ikke lige her og vise mig den? Jeg tror lige, hun skal finde det sjove. Ja. Nå, okay. Malle, jeg kan så ikke se, hvad der skal. Deroppe er noget med nummer. Mor kan jo ikke se, hvad der sker. Jeg kan ikke sidde op til i bag med alle små. Må jeg se. Wow. Må jeg se. Der er noget med en numse med. En grøn numse. Ej, hvorhenne da? Der! Måske det er en, der viser numse. Det er en, der og en grin. Ej da. Nå, det ser sjovt ud. Det ser ud som om, det er en sjov bog. Det kan jeg godt se. Ja. Ja. Det er det hende der derinde, der gør. Ja, så det kan jeg godt se. Det ser sjovt ud. Det er noget for dig, hva'? Det er numser. Ser så rigtig sjovt ud. Nå, kan jeg sige hej, hej og tak for det, Sama. Hej, hej. Malle. Og så er det så hjulet. Tak, det er smart.